Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg redigere på folks profilbilleder, og det har jeg skrevet på min shorts video, at dem der gerne vil have det, de kunne bare skrive det ned i kommentaren. Og nu har jeg så bare lidt tænkt, hvorfor jeg bare ikke at gøre det nu. Og grunden til at jeg har lidt af en hæs stemme, det er fordi at jeg har lidt ondt i halsen, men jeg håber ikke det forstyrrer så meget. Men lad os bare komme i gang. Første billede, det er Lauras. Her har hun både Georgia og Gabriel. Nu har hun så fået part, men det er faktisk okay flot billede. Jeg kan godt lide den måde, hun har lavet det på, og det ser meget sejt ud. Så jeg giver den 8 ud af 10. Fordi at hun har jo fået part, så hun rider jo ikke mere Gabriel. Så derfor. Næste billede her er Avas. Hun har så part på Musse, og det her det er et billede af Musse. Hun rider også Rex-Sofie om lørdagen, og hvis man kan se det her i baggrunden, så er Rex-Sofie der også, men nu handler det altså lige om profilbilledet. Og Musse er meget smuk og meget stærkt, så jeg synes, at jeg giver den 7 ud af 10, fordi at der kunne godt lige være nogle måske flere billeder, ligesom Laura havde. Så ja. Her har vi så Agnes, og hun rider bare med, hun holder ikke i tøjlerne, og det synes jeg faktisk er ret sejt, fordi at det ser meget smukt ud, og det ser ud til, at hun har det sjovt. Og jeg har faktisk set sådan en video af, at hun rider, og det var meget flot. Men jeg tænker, jeg giver det 8 ud af 10, fordi jeg synes, det er sejt af dig, at du turde at gøre det. Og jeg synes også, at det er et flot billede. Her har vi Emilias profilbillede, og jeg synes, billedet er lidt sløret, men jeg synes, det i det mindste er meget flot. Og, men det ville være meget bedre. Altså nu prøver jeg ikke at gøre jer ked af det, vel? Men jeg synes, det ville være lidt bedre, hvis det var, at det ikke var sløret. Så ja. Men jeg giver den 5 ud af 10, fordi at det er sløret. Men ellers er det en okay billede. Næste her har vi altså Heidi på Daisy. Og det er et meget flot billede. Det er ligesom der ved Avas billede med Musse. Det var altså også meget flot, hvor det kun er sådan sin egen hest. Så her på Heidis billede på Daisy, så giver jeg 7 ud af 10. Næste billede er den her, og jeg er ikke så meget til Roblox, men det ser okay sejt ud med alle de hjerter, og jeg kan også godt se, at der er sådan nogle ting i baggrunden. Så jeg tænker, at jeg giver den 4 ud af 10, fordi jeg er ikke lige helt den type. Så ja. Næste billede har vi Aura, som der hedder Sari. Og de her billeder har jeg lavet til hende. Så jeg har hjulpet hende med at lave det her profilbillede. Og jeg synes faktisk selv, at det er ret flot, fordi at det er der, hvor hun springer for første gang på Sari. Og det er også hendes første gang, hun springer. Og jeg synes, hun red så flot. Og jeg er så glad for, at hun synes, det var sjovt. Og at det ikke gik galt. Så det her billede, det giver jeg altså 8 ud af 10. Fordi at det er virkelig flot. Også fordi, at der er 4 billeder, og det gør det mere spændende at kigge på. Her har vi en, som der hedder Daisy og Connie Molly. Og jeg tænker, at jeg vil give den, lad mig tænke, 8 ud af 10. Ja. Her har vi en, der hedder Frida, og hun hedder Victor. Og hende og Victor ser meget flot ud sammen. Men det ser lidt ud til, at når hesten går, kan det godt være lidt sløret ved sådan hovedet, og lidt når den går.
Men det er også sikkert fordi, at hun sjovt nok rider. Så det er derfor. Men her så tænker jeg, at jeg vil give den 6 ud af 10. Her har vi så Arthur. Og jeg tænker, at jeg vil give den her 7 ud af 10. Fordi den ser meget cute ud. Og det ser ud til, at den hygger sig meget. Tak fordi I så med i den her video. Husk at smide et like. Og husk at subscribe og trykke på klokken. Så vil jeg blive meget glad. Og så kan I følge med og se nogle anderledes, sjove, forskellige videoer. Hej hej!